Velkommen til Klasseværelset. Jeg hedder Charlotte Nørgaard, jeg er aromaterapeut, og jeg er wellness advocate eller konsulent hos doTERRA. Den her præsentation, der vil jeg dele noget grundlæggende basisviden om æteriske olier. Jeg har en drøm om, at endnu flere vil begynde at finde vej til at bruge naturlige produkter i deres hverdag på en bredere måde, og æteriske olier er nogle af de gaver fra naturen, som virkelig kan gå ind og gøre nogle helt fantastiske ting for os. Og det gælder både på det fysiske plan, på det følelsesmæssige, på det mentale plan, på det mere spirituelle plan. Det gælder også i almindelighed i vores hverdag. Og nogle af de her ting vil jeg dele nogle forskellige videoer om. Men den her, der er det simpelthen basisviden, grundlæggende viden med det her program. Hvad er æteriske olier? Hvordan bruges æteriske olier? Og hvordan kan man købe æteriske olier af en kvalitet, så man også kan opnå de gode terapeutiske egenskaber, de har til os? Før jeg går i gang, vil jeg dog lige dele den her disclaimer. Videoen her er ren undervisningsbrug. Søg læge eller kvalificeret rådgivning, hvis du har problemer, hvis du har bekymringer for dit helbred. Det er ikke al natur, der er godt for alle. Æteriske olier er nogle meget kraftige, potente ekstrakter fra planterne, som kan i visse tilfælde interagere med eventuel medicin, du måtte bruge. Du skal være særlig forsigtig, hvis du arbejder med børn, hvis du er gravid, hvis du er ældre, eller hvis du lider af en sygdom af en slags. Personligt anbefaler jeg brug af æteriske olier ud fra branchens best practice, hvor du kan se, at der er et link her. Men det er samtidig også et område, æteriske olier, hvor jeg siger selv, hej sundhedsvæsen, jeg ved godt, hvad der er godt for mig. Min egen olierejse startede for godt 4 år siden. På det tidspunkt vidste jeg faktisk ikke, at der var noget, der hed æteriske olier. Jeg fik besøg af en pige, som var doTERRA forhandler. Det vidste jeg faktisk ikke, inden hun skulle komme. Men jeg havde nogle ret store problemer på det tidspunkt med mine ben. Jeg fik tit kramper og ubehag og smerter, og i det hele taget havde det faktisk ikke ret godt på det tidspunkt. Hun stak mig så den her creme og sagde, prøv lige den her. Og jeg tænkte, ja, det er en creme, så hvad kan den gøre for mig? Men da jeg så smurte den på, så kunne jeg simpelthen mærke, hvordan det løsnede og lettede ubehaget, jeg havde. Så det var virkelig en fantastisk. Det var sådan, wow, allerede ved det første gang, jeg brugte cremen her, blev jeg bare solgt og tænkte, hold da op, det må jeg have fat i noget af. Og så er min rejse ellers bare fortsat lige siden. Som I kan se på billederne, doTERRA, de præsenterer de her Deep Blue produkter som lindring, for eksempel hvis man har dyrket for meget sport, eller har noget ubehag, og så kan man jo ligesom selv tænke videre, hvad den også kan gøre. Jeg vil i en senere video komme ind og fortælle lidt mere om Deep Blue produkterne. Men det var der min egen rejse startede. Det næste dyk, jeg ligesom vil tage i min rejse, som er lang, og hvor jeg kunne finde masser af eksempler på steder, hvor æteriske olier har ændret mit liv. Det er copaiba-olien, som jeg kalder min livseliksir. Jeg var i en Facebook-gruppe, hvor der tit blev snakket om æteriske olier. Der var så en, der spurgte ud i gruppen, er der nogen olie, som kan gøre det samme som CBD-olie? Jeg har ikke lyst til at tage CBD-olie mere, men vil gerne have den hjælp, som jeg kan få. Det gjorde mig ret nysgerrig, da copaiba blev nævnt og begrundet. Og så tænkte jeg, det må jeg simpelthen vide noget mere om. Så jeg har sat mig i doTERRAs materiale og undersøgte, hvad den her copaiba-olie var for en størrelse. Jeg stødte på Dr. Hele, som både er grundlægger af doTERRA, men også er cheflæge i firmaet. Og han har delt nogle videoer og nogle podcast og så videre, hvor han simpelthen forklarer om CBD og copaiba, forskellen og lighederne, om cannabinoidsystemet og hvordan det går ud i vores forskellige kropssystemer og arbejder og sådan noget. Det blev jeg ret betaget af, både at få
en grundig forklaring, men også sådan, wow, det her, det tror jeg kan gøre noget for mig og min ubalance i min krop. Og det må jeg i sandhed sige, det kunne, fordi der er en grund til, at jeg kalder det min livseliksir. Det har simpelthen ændret mit liv. Et tredje dyk. Vores krop husker jo, hvad vi udsætter den for igennem livet. Og i min barndom er jeg blevet opereret helt uhyggeligt mange gange. Så smagen af narkose var meget velkendt for mig og dukkede op faktisk hver gang jeg børstede tænder. Og det ved jeg ikke, om I kan forestille mig. Man skal jo have en frisk fornemmelse, når man børster tænder. Det fik jeg i hvert fald aldrig. Så prøvede jeg doTERRAs tandpasta og tænkte, okay, de skriver en masse godt om den her, og den har en masse gode egenskaber. Man kan vide om en tandpasta med æteriske olier også har noget andet godt til mig. Og det må jeg sige, den havde. Den billede til venstre er den oprindelige udgave, det er den jeg brugte til min oplevelse her. Der er kommet en ny og forbedret udgave siden. Og der har jeg, siden jeg begyndte at bruge den her tandpasta, har jeg simpelthen fået, jeg ved ikke om jeg har givet cellerne en ny hukommelse, eller jeg har været oppe og skrive en ny historie op i mit hukommelsescenter, eller hvad søren det egentlig er helt præcis, der er sket. Men i hvert fald har jeg lært nu at børste tænder med fornøjelse, og helt uden narkosesmag. Så det er sådan 3 centrale dyk i min oliehistorie, for uden at de har støttet mig følelsesmæssigt, personligt osv. Så der er mange grunde til, at jeg simpelthen fik et behov for, at jeg ville vide noget mere. Først så googlede jeg, hvad jeg kunne komme afsted med. Jeg læste på doTERRAs baggrundsmateriale, som er tilgængeligt via deres hjemmeside. Og endte også med at tage det her første kursus, som doTERRA stiller til rådighed, hvor man bagefter har lov til at kalde sig æterisk oliespecialist. Det er sådan et kursus, der går sådan lidt i dybden med hvad æteriske olier er for noget, hvordan de arbejder. Man bliver præsenteret ret grundigt for nogle af olierne. Det handler om, hvordan doTERRA destillerer, hvordan de høster osv. Faktisk et ret godt kursus, som jeg synes var som gav mig en masse basisviden, og også gjorde mig nysgerrig for at lære endnu mere, så jeg så har fundet et institut under coronaen, som hedder Center of Excellence, og hvor jeg tog alle de kurser, der overhovedet var tilgængeligt om aromaterapi, har siden taget mange kurser mange andre steder. Jeg endte med virkelig at blive sådan en nørd, olienørd kalder jeg mig selv. Så nu er jeg faktisk i gang med en professionel certificering, fordi jeg også gerne vil have en uddannelse, som også kvalificerer mig til at være medlem af de internationale brancheforeninger. Men det var nok om mig. Nu skal vi til sagen. Vi skal snakke om, hvad æteriske olier er, og hvad de kan gøre for os, og hvordan vi skal bruge dem. Æteriske olier kommer fra planter, der gror over hele verden. Her er et kort over, hvor doTERRA høster deres råvarer. Som I kan se på farvepletterne, er det stort set over det meste af verden, at de henter det, fordi de har et princip om at udvinde de æteriske olier fra planter, der har groet på det bedst mulige sted, så de kan sikre den højst mulige kvalitet. Der findes rigtig mange niveauer af æteriske olier. Nogle kan være helt fine produkter, nogle er fyldt med tilsætningsstoffer, nogle kan man finde spor af tungmetaller i, andre er de fineste, reneste vibrationer. Der er virkelig, virkelig mange kvalitetsniveauer her. Så det er en af grundene til, at mit valg er faldet på doTERRA. Jeg ved, at de arbejder for at bringe mig den bedst mulige kvalitet. De har også et meget, meget heftigt testprogram, en testprocedure for deres olier. Jeg skriver her i midten GCMS tak. Det er fordi, jeg kunne ikke drømme om at købe en æterisk olie, hvor der ikke er mulighed for at få et indblik i sammensætningen af den æteriske olie. doTERRA gør det tilgængeligt for os alle sammen.
I bunden af hver eneste single olieflaske, der er der et ID-nummer, som vi kan gå ind på Source to You og angive, og så får vi simpelthen den testrapport, det her tredjeparts firma har lavet, som sikrer, at kvaliteten er i top. Billedet her til venstre med listen, det er simpelthen alle de komponenter, som man har fundet i Petitgrain. Alle de der små bestanddele, det er det, der i den samlede virkning giver en æterisk olie. Det er alle de her forskellige bestanddele, der afgør, hvilke terapeutiske egenskaber en olie får. Det er også den her rapport, der fortæller, om en olie har den kvalitet, som det pågældende firma ønsker. Altså vi kan se, om mængden af hver enkelt komponent er inden for skiven, hvis man kan sige sådan. Hver eneste æterisk olie er unik sammensat. Og doTERRA, hvis vi skal blive her, fordi det er jo der jeg er konsulent, det er der jeg selv er køber og bruger, jeg bruger doTERRAs produkter selv, har man ligesom sådan en skabelon for, hvor man har sagt, den her standard, det er den vi vil have i vores firma. Og det tester man så grundigt for at være sikker på, at i doTERRAs tilfælde, så sætter de et CPTG-stempel, når hele den her testprocedure er gennemgået, og alt lever op til de krav, de stiller. doTERRA er heller ikke blege for, hvis de har en høst, hvor produktet ikke lever op til deres krav, og så kasserer de den. De sælger den ikke til os, så er den ude af billedet. Det er noget af det, jeg har stor respekt for, at man ikke bare sådan sælger det lidt billigere, men at man faktisk slet ikke vil have det i sine flasker. Ja, det var noget om testen, og hvordan vi ved, at vi når frem til et rent produkt. Meget avanceret laboratoriearbejde og pivdyrt. Men hvor kommer den her æteriske olie egentlig fra? Der er masser af planter ude i naturen, og nogle af de her planter indeholder aromatiske stoffer. Det er de aromatiske stoffer, som vi så udvinder og får til at blive til æteriske olier. Aromatiske stoffer kan sidde i frugten, i stammen, i bladene, i blomsterne, i rødderne. Det kommer helt an på, hvad det er for en plante, og det er en stor videnskab at få fundet ud af, hvor sidder de bedste duftmolekyler til det bedst mulige brug, for at vi kan få de bedst mulige terapeutiske egenskaber ud af en plante. Der findes også planter derude, som ikke indeholder nok aromatiske stoffer til, at man vil udvinde dem til æterisk olie. Der findes også planter, som har masser af duftkirtler, som man ikke laver æteriske olier af, fordi de simpelthen består af nogle komponenter, som vi ikke har så godt af. Men altså det her med i det hele taget, det er en stor, det er nærmest en kunstart, det er i hvert fald en grundig teknologi, der skal til, eller som vi i nutiden bruger for at lave æteriske olier. Men brugen af aromatiske stoffer ligger jo tusinder af år tilbage, både til kosmetiske formål, til medicinske formål og til religiøse formål. Og det som vi ligesom nyder godt af i dag, det er alle de her mange års tradition, som vi så i dag kan koble med vores teknologi, og på den måde virkelig komme frem med nogle helt fantastiske produkter, som vi har så glæde af i den moderne aromaterapi. Alt det her tekst her, det vil jeg selvfølgelig ikke sidde og læse op, fordi det kan du selv læse, sætte videoen på pause, hvis du er interesseret i at læse lidt mere med i noget af det. Men det som æteriske olier gør, det er sådan, de rammer vores duftsensorer og bliver optaget i kroppen. Det er sådan en længere biologisk proces, men når vi dufter til en olie, eller dufter til en rose, eller vi knækker skallen på en appelsin, de her aromatiske stoffer går op i hjernen og vil påvirke det limbiske system og vores hukommelsescenter, vores følelsescentre osv. Så det er den måde, de arbejder på. I hvert fald, når vi bruger den aromatiske, den lugtmæssige
måde. Men æteriske olier eller duftmolekylerne i planterne er jo ikke lavet for vi menneskers skyld. Den er lavet for planternes egen skyld. De er simpelthen med til at regulere planternes vækst, stofskifte, enzymer. Planternes enzymer kan man også kalde dem. Det er en del af plantens immunforsvar. De kan være en del af plantens evne til at hele sig selv. De tiltrækker insekter, de afstøder farer. Så alle de her ting, som æteriske olier gør for planterne selv, er det, man ligesom kan oversætte til, hvad de kan gøre for os som mennesker. Og så er det så, at viden og erfaring og forskning kommer ind og siger, hvad er det så for nogle planter, der har hvilke gaver til os. Det vil jeg komme ind på nogle andre præsentationer. Her vil jeg vise, hvordan en duftkirtel ser ud, når den ligger inde i planten, før vi har sat vores menneskehænder på den. Jeg tror, at farverne er lidt fortegnet for at understrege, hvordan det ser ud derinde. Men jeg bliver så fascineret af at se på de der billeder, de der små duftkirtler, der bliver til de her gaver til os, som vi kan bruge til så uendelig mange ting. Som jeg kan få lyst til at børste tænder ved, som jeg kan give lindring til min krop, og hvor jeg kan få et øget velvære følelsesmæssigt. Det er jo fantastisk, at man kan gå fra sådan en lille boble, og så til så store virkninger. Og hvordan gør man det? Det gør man i destilleringen af olierne. Der er forskellige måder at producere æteriske olier på. Dampdestillering for eksempel, koldpresning, enflorage, CO2-udvinding. Der er mange måder. En helt kunstart. Men for at få de bedste olier, så er man simpelthen nødt til at være opmærksom på hele processen, fra man sår frøet, eller fra man høster planten ude i naturen, vildthøster som det hedder i branchen, og så helt ind til vi har flasken, der bliver man nødt til at være opmærksom på hver eneste detalje. Alt spiller en rolle i kvaliteten. Hvornår man høster råvarerne, hvordan har sæsonen været med regn, vind og vejr, og alle mulige andre ting. Alt spiller en rolle for at få den her fine lille dråbe. Og jo mere opmærksom et firma er på den her proces, kan man jo også godt regne ud, at så bliver et produkt jo også dyrere. Her har jeg vist 2 eksempler på, hvordan man simpelthen finder olierne. Den til venstre, det er et frankincense-træ. Frankincense, oliernes konge. Der udvinder man det simpelthen, når et boswellia-træ bliver beskadiget, enten ved et angreb fra naturen selv, hvis man kan sige sådan, eller når arbejderne skrætter med en kniv, så begynder den at frigøre den her harpiks, og det er egentlig træets måde at helbrede sig selv på. Men vi mennesker samler harpiksen og kan så destillere den og få den her kraftfulde frankincense-olie, som kan gøre så meget fantastisk for os. Hvorimod ylang-ylang-olien, den har en helt anderledes høstform. Der skal man plukke de her fuldmodne blomsterkroner, men på et bestemt tidspunkt af dagen, for at sikre, at den størst mulige mængde af æteriske olier eller duftkirtler er til stede i planten. Man kan sige, at vi kan jo ikke styre naturen, det skal vi heller ikke. Så der vil være rigtig mange ting, man ikke kan kontrollere i processen. Så derfor så er det endnu vigtigere, at det man kan kontrollere, bliver kontrolleret. Vækstbetingelserne sagde jeg noget om, at er vigtige i forhold til kvaliteten af den olie, men for den sags skyld også, om der overhovedet er en olie. Bergamotte er duften af Earl Grey. Bergamotte er en vældig, vældig lækker olie, som bergamotteplanten gror kun nogle få steder, og der er det virkelig vigtigt, altså det er her, hvor de unikke klimaforhold og jordbunden spiller en rolle sammen på en måde, så det ligner, der bliver til den her plante. Faktisk så bliver der solgt mere æterisk olie
af bergamotteplanter, end der dyrkes bergamottefrugter til. Det er jo lidt et mysterie, ellers så fortæller det noget om, hvor meget der snydes på vægten i den her branche. Når man vildt høster, hvilket doTERRA jo gør meget, når de ligesom er ude og finde råvarerne der, hvor planten gror bedst, så kunne det for eksempel være i Nepal, hvor man graver spikenardrødder op. Her er det jo enormt vigtigt, at man har en sund etik med sig, så man ikke overhøster, så man på den måde udrydder jordens bestand af biodiversitet. Og det er en af grundene til, at jeg er meget at jeg gerne vil handle ved doTERRA, fordi jeg ved, at for dem er det vigtigt, at etikken er på plads, og at de også finder de råvarer, som giver os nogle gode, stærke olier, som har de her egenskaber, terapeutiske egenskaber, som vi er på jagt efter. Igen, læs noget mere af teksten. Destillering har man kendt til i gamle civilisationer mange tusind år tilbage, og for eksempel fortælles gerne den her historie om Kleopatra, der havde sin skønhed på grund af rosen, hvor hun ligesom brugte dyrefedt og lagde blomsterblade på, eller jeg havde tænkt, at hun havde tjenere til det, og på den måde blev duftmolekylerne fra roserne trukket over i det her fedtstof. Jeg har set billeder af, hvor de ligesom gik med sådan nogle parfumekejler på hovedet, og efterhånden, som man svedte i varmen, der trængte duft og fedt så ned over kroppen. Så hele den her destillering har en lang historie, op til det vi i dag har i moderne apparater. Det er også meget vigtigt, når vi producerer en æterisk olie, at vi er opmærksom på, hvilken plantedel der bruges. Nogle planter har leverer forskellige æteriske olier til os. For eksempel korianderen, hvor I kan se på lavkagediagrammet, som er sådan en illustration af planten af oliens kemiske komponenter, hvor forskelligt det er, om man bruger frøet, som er den til venstre, eller bladene, som er den til højre. Så når man kigger på en flaske med æterisk olie, er det ret vigtigt, at det er muligt at få informationer om, hvilken plantedel, der er brugt for at udvinde olien. Det fortæller både noget om egenskaberne ved olien, men det fortæller også noget om kvaliteten. Her har jeg sat nogle få eksempler op på, hvordan man henter æteriske olier fra forskellige former for plantedele på helt almindelige olier, som mange bruger dagligt og har stor glæde af. Jeg har også sat det botaniske, det latinske navn her, fordi det fortæller noget om sorten, der er høstet fra. Basilikum findes i flere forskellige udgaver, og der vil det her navn, plantenavnet, fortælle noget om sorten og dermed typen af igen egenskaberne, når vi snakker om det her med, at hver æterisk olie har sin unikke profil. Ja, destilleringen er typisk dampdestillering eller koldpresning. De to billeder her er meget skematisk forklaret, hvordan det foregår. Dampdestilleringen, den foregår ved, at man har noget plantemateriale, man lægger ind i sådan en stor beholder, og skyder damp igennem. Og ligesom når det har stået i dampen længe nok, og det er jo der igen med den der fine teknik, at man ved, at nogen skal have 7 timer, og nogen skal have 24 timer, så kører man det igen videre i apparatet, køler væsken ned, der er kommet ud af det, og det vil så deles i to, den æteriske olie i den ene beholder, og restproduktet, som egentlig er en hydrosol, i den anden beholder. Kold presning, som er med citrusfrugter, er en anden metode. Der skal man forestille sig, at man har sådan en stor rivjern, hvor alle de her frugter kører op af og bliver raspet, og alt det her, man så får raspet af,
kommer så videre i apparatet, så det bliver presset ud af olien. Så i virkeligheden, så det har ikke set nogen former for varme, det er simpelthen presset sammen fra skallen. Jeg vil gå lidt videre og fortælle, her ved Sandalwood. Sandalwood, der er det hjertetræet, man bruger, altså det vil sige kernen af træet, som man dampdestillerer. Et sandalwood-træ skal være mange, mange år gammel, før vi kan begynde at hente den her æteriske olie. Desværre så er det også en af de truede sorter, hvor på grund af overhøst, fordi det er faktisk en meget, meget fantastisk olie med rigtig mange gode egenskaber til os. Ermet Instituttet har jeg lige følt, at jeg må lige sætte over ved siden, at de gør et stort stykke arbejde med at holde øje med truede plantearter i verden. Og også altså sådan, at vi sikrer os, at vi ikke pludselig ikke har mere sandalwood for eksempel. Hvis man skal høste sandalwood, er der faktisk også nogle meget, meget skrappe regler. Man skal have nogle diplomer og så videre for at kunne lave en lovlig høst. Ja, koldpresning. Hvis du vil vide mere om det, så kan du gå ind på YouTube og finde den her lille video om grøn mandarin. Grøn mandarin, eller green mandarin, er faktisk en meget bæredygtig olie at bruge, fordi når mandarinproducenter har deres træer og deres frugtbarhed stående dernede af, så vil der ofte være for mange planter på, eller frugter på træet. Ligesom når vi så en række gulerødder, så er vi nødt til at tynde ud. Det er man også nødt til med mandarintræet. Og det plukker man så de her mandariner, og så bruger man dem til en æterisk olie, som jeg personligt elsker green mandarin. Den har sådan en forfriskende, sprød duft, som inviterer til leg og ballade. Sådan, den vækker det indre barn, kan man sige. Og så har den også nogle noter, som når man laver blandinger, så gør den bare lige noget særligt for blandingen. En absolut er også en måde at udvinde æteriske olier på. Det gør doTERRA for eksempel med deres vanilje. Der kan I læse i teksten her, hvordan det præcis foregår. Det jeg lige vil fortælle, den lille historie om Emily Wright, som er skaberen, hende der overhovedet fik ideen til doTERRA, da hun endelig efter mange års søgen kunne præsentere vaniljeolien på en konference. Altså jeg glemmer simpelthen aldrig den begejstring hun delte, den der, altså det var næsten som at se et lille barn til jul, der har fået sit allerstørste ønske opfyldt. Det er en enorm vanskelig proces at udvinde vanilje, fordi vaniljen er en meget, meget skrøbelig plante i sig selv. Den skal podes, og den skal plukkes på det rigtige tidspunkt, og nogle gange slår høsten helt fejl. Og så er vi tilbage til, at vi skal også have den rigtige kvalitet, før vi vil bruge den som en æterisk olie, og så videre, så videre. Altså, så det er en meget skrøbelig olie, vi har gang i her. Når man er doTERRA-bruger, så bliver man hjulpet ret godt på vej med baggrundsmateriale om olier, om brug og så videre. Noget af det doTERRA deler med os, det er sådan nogle infographics, som den I kan se til venstre. Der kan man se, hvor doTERRA høster råvarerne fra. Der er nogle små fun facts om forskellige ting. Der er lidt om forskning, hvor meget forskning der foregår inden for et område. Der er også en lille smule om kemien. Hvilke olier den her æteriske olie arbejder godt sammen med. Og så er der en vejledning til os om, hvad doTERRA ligesom råder os til, hvordan vi må bruge en æterisk olie. I kan se et A, T, I og N. Aromatisk, det vil sige, at man dufter til den. T, topisk, altså det vil sige, at man påfører den sin hud. I, det er internal, indvortes. Altså der er nogle af olierne, hvor doTERRA siger, dem kan vi godt indtage. Og neat, altså dem kan vi godt bruge ufortyndet på huden i mindre sammenhæng. Det er så der, hvor aromaterapeuten lige går ind og siger, intern brug, vær forsigtig. Der er
Jeg ser ikke ret mange årsager til at bruge æteriske olier internt, medmindre det sådan har lidt mere, hvad skal man sige, medicinske formål. Men det er min måde at bruge æteriske olier på. Jeg bruger dem kun meget, meget sjældent internt, fordi de ting, jeg bruger æteriske olier til, der opnår jeg meget større glæde ved at bruge de andre, altså aromatisk og topisk. Og best practice i branchen, der bruger vi ikke æteriske olier fortyndet. Så her har jeg sådan lige sådan en bro, jeg går lidt på mellem doTERRAs vejledning og min aromaterapeutiske. doTERRAs olier er dog så fine og så gennemtestede, så hvis du følger doTERRAs vejledninger i forhold til brug, så kommer du ikke helt, altså så kommer du ikke på den måde i problemer. Men så er det så, jeg siger, hvorfor gøre det? Og det vil vi komme meget mere ind på senere, i nogle af de andre præsentationer. Men nu er det tid, nu er det gået en halv time med det første her, så nu er det tid til at snakke noget grundigere om, hvordan vi bruger. Jeg har lige sagt lidt om det her. Æteriske olier kan vi bruge til at skabe sundhed og velvære, fysisk, følelsesmæssigt, mentalt og også mere spirituelt, energetisk arbejdende. Vi kan øge vores velvære med æteriske olier, hvad enten vi betragter æteriske olier som en fysisk ting i en flaske, eller som en energetisk vibration på samme måde som for eksempel sten og krystaller og andre ting. De kan bruges til at hjælpe med at hæve vores vibration. Det er den enkelte bruger, vi vil hver især ligesom finde vores måde, der er rigtig for os i forhold til at bruge en æterisk olie. Jeg nyder rigtig god gavn af forskningen, som kommer frem og dokumenterer mere og mere af det, som man har vidst i hundreder eller tusinder af år. Det giver ligesom mig som bruger noget tryghed i at bruge dem på den bedst mulige måde. Og det er også der, jeg som wellnesskonsulent arbejder. Hvis nogen i mit team spørger mig om råd i forhold til, hvordan kan de bruge en bestemt olie, så vil det altid være aromaterapeutens baggrund, jeg svarer med. Æteriske olier er sikre fra naturens hånd, men brugt forkert, så kan man risikere nogle uønskede bivirkninger. Det er derfor, jeg synes, at det er vigtigt, at vi lærer at bruge æteriske olier korrekt. Der er jo ikke nogen grund til, at vi får allergiske reaktioner, eller at vi får ondt i maven, der kan være forskellige ting, som gør sig gældende afhængig af, hvilken olie vi bruger. Æteriske olier må du aldrig bruge i øjne, i ører eller i kropsåbninger i det hele taget. Og når man fortynder en olie, altså hvis man bruger den på huden, så er det en meget god idé at bruge en vegetabilsk olie, som for eksempel en fraktioneret kokosolie. Vand kan ikke bruges til at fortynde æteriske olier, medmindre man kommer et opløsningsmiddel af en eller anden art i. Det kunne være salt, det kunne være sukker, det kunne være honning, det kunne være solubejser, som de kaldes. Der kan være mange ting, man bruger for at få kombineret de her ting, men vand og olie kan jo ikke kombineres, som vi ved. Og selvom det her er en flygtig forbindelse, så er det stadigvæk en kemi, som svarer til en olie. Ja, lad os gå i gang. Aromatisk brug er min egen favoritbrug. Jeg synes langt de fleste ting, jeg bruger æteriske olier til, der kan jeg have en fordel af den aromatiske brug. Jeg kan tænde en diffuser, jeg kan dufte til flasken, jeg kan lave en roller, som jeg smører på mine pulspunkter og dufter på den måde. Jeg kan lave teltet, som vi siger, eller jeg kan bruge en aromastik som den blå, der er et billede af her, hvor man kan sige, at den har den fordel, at du ikke involverer andre i din olie. Det vil sige, at du kan have den i lommen, du kan tage den frem, hvis du er ude at flyve, og du måske føler, at du har brug for lidt balance, hvis du skal holde en tale, og du er lidt nervøs, hvis du jeg har faktisk sågar oplevet en veninde, som
duftede til en olie, som så har fået sådan en aromastik siden, hvor det var slet ikke det, vi snakkede om. Altså hun skulle egentlig bare prøve de her æteriske olier, og så dufter hun til den, og så siger hun lige pludselig så meget bramfrit, hvorfor blev min hovedpine af? Altså den forsvandt, det var inde ligesom at give en balance for hende. Og så fik hun den der aromastik, fordi der var ingen grund til. Altså hun kunne have den i lommen, hun kunne tage den med sig og bruge, hvis hun følte behov for det. Men du pålagde ikke andre din duft. Så der er rigtig mange forskellige. Min diffuser, den kører meget tit i baggrunden her, fordi jeg bare godt kan lide at have den der duftvirkning. Og så hjælper den i øvrigt også med at rense mit hjem for ubehagelige lugte med den olie, jeg putter i. Styrken ved inhalering lægger ud over bare velvære. Scott A. Johnson, han er en mand, som følger meget tæt op på forskning, og han har blandt andet delt det her forsøg, hvor kvinder i den postmenstruelle tid af sit liv har fået glæde af at simpelthen bare dufte til æteriske olier i forhold til øget velvære, i forhold til mindre smerter og bedre humør, mentalt helbred og så videre. Det kan I lige selv læse. Igen, hvis I har selve præsentationen her, så kan man også fortsætte ind og læse den her videnskabelige artikel. Scott A. Johnson er at finde på Facebook. Topisk brug. Når vi bruger olierne topisk, så kan det meget tit handle om en forbedring af vores hud, eller det kan handle om, at vi kan støtte os, som jeg gjorde med Deep Blue, hvis vi har nogle ømme, smertefyldte områder, bare for at nævne 2. Det kan også være et fodbad, som i øvrigt er helt fantastisk med æteriske olier. Det kan være rigtig mange måder, og der er det vigtigt, at man lige er opmærksom på igen det her med, at selvom det er natur, er det ikke harmløst. Hvis man bruger for meget af en olie, så kan man risikere en hudirritation, men man kan også være uheldig at udvikle allergisk reaktion, hvis man overbruger. Især er det de varme olier, som er nederst på siden, man skal være opmærksom på, da de består af nogle stoffer, som er endnu mere irriterende for vores hud, eller i øvrigt også, hvis man vælger at indtage dem. Derfor har jeg valgt at dele det her skema, så det kan blive nemmere at arbejde med. doTERRA's, igen Dr. Hill, har på en konference nævnt, hvordan han anbefaler max brug af æteriske olier på de her 3 forskellige måder. Jeg bruger lidt mindre, men doTERRA står inden for den her mængde, så den kan du jo også vælge at bruge. Jeg går mere over i det her skema til venstre, som er et dilution skema. Det vil sige, hvis jeg vil lave en olieblanding med 2%, så skal jeg gå ind og se 10 ml, så skal jeg bruge 6 dråber olie i min 10 ml flaske. Og her på det her skema kan I se nogle forskellige best practice i branchen. Der er mange veje ind til, hvad man synes er det rigtige, men som jeg startede med at sige, jeg følger best practice. Hvis man skal lave et produkt til sit ansigt, så er der en grad, man har bedst af, hvis man sige sådan, i hvert fald hvis man vil arbejde for at undgå at invitere åbne døren for mulige problemer, når man laver badeprodukter, eller når man laver sådan, spottræning, akne for eksempel, kan man have meget stor hjælp af æteriske olier til at arbejde med en bedre hud. Eller hvis man i perioder har brug for støtte til smerter, så kan man godt sætte dosen lidt op. Der skal man så lige tænke på, at det så er en periode, fordi hvis det er noget, man skal bruge hver eneste dag, så er det en god idé at sætte
dosen ned og bruge den flere gange i stedet for. Her er et skema i forhold til børn og best practice igen. Børn har en meget mere følsom hud, end vi voksne har, og børn er også meget mere sensible over for duftpåvirkning. De kender jo ikke så mange dufte endnu, så hvis vi giver dem for stor en mængde duftpåvirkning, så ved de der stakkels små babyer jo ikke, hvordan de skal reagere på det, så det træder meget varsomt, når vi bruger olier til børn. Det er slet ikke fordi man ikke kan bruge dem, jeg bruger dem gerne, men jeg har simpelthen, man sætter bare dosen ned, så man kan arbejde sikkert og effektivt, er mit motto. Og effektivt, ja, altså jeg har jo ikke været på apoteket eller hos lægen efter nogen former for medicin de sidste 4 år, så man kan godt arbejde både sikkert og effektivt. Indtagelse er en meget, meget stor debat i hele branchen. Medicinske formål, når man indtager æteriske olier, så er det over i retning af det, man kalder fransk aromaterapi. Nogen bruger at drikke æteriske olier i vand, nogen indtager dem i kapsler. Der er mange måder at gøre det på. Branchen har, der er store spændvidder fra, du må overhovedet ikke indtage en eneste olie, til jeg bruger den en gang imellem, eller til jeg gør, som jeg fornemmer, at min krop har gavn af. Jeg følger IFPAS Safety Guidelines. Men derfor kan jeg sagtens fortælle om, hvordan man kan bruge æteriske olier indvortes. Man kan købe sådan nogle gelékapsler, og det er også den måde, den vil jeg også den kan jeg sagtens stå indenfor, hvis man lige fortynder med en smule vegetabilsk olie, en dråbe, det er lige meget, olivenolie, solsikkeolie, et eller andet, så man ligesom hjælper den æteriske olie med at blive fordelt bedre. Man kan også bruge æteriske olier i bolsjer. Igen, så vil sukkeret hjælpe med at forbinde, sådan at fordelingen i kroppen vil foregå mere blidt, kan man sige. Æteriske olier kan sagtens bruges i madlavningen som smagsstoffer, fordi de mængder, som man skal bruge, ikke er særlig store. Hvis du nu skal lave en pastaret, og skal have noget oregano i, og du ikke lige har noget frisk oregano stående, så prøv med en enkelt dråbe æterisk olie ned i din mad. Men ikke 2 dråber, det kan være for meget. Men meget, meget forsigtig dosering, så kan du faktisk jo, fordi for eksempel alle urteolierne er jo udvundet af bladene fra vores krydderurter, så de kan sagtens gå ind og være smagsforstærker i vores mad på en rigtig fin måde. Det vil jeg ikke komme mere ind på nu. Fordi jeg vil snakke lidt med i hvordan æteriske olier arbejder. På samme måde som vi støtter vores krop med alle mulige forskellige former for påvirkning, kan vi også støtte vores krop med æteriske olier. 22 sekunder, når vi dufter til en olie, så har den inde og har ramt hjernen. Den æteriske olier har faktisk den egenskab, at de kan passere den her hjernebarriere, som ellers er der for at beskytte hjernen mod alt muligt skidt, den ikke skal have. Men fordi æteriske olier er natur, så vil det simpelthen selv finde vej, og dermed kan den jo komme ind i hele det her amygdala og hypofyse og så videre, og gå ind og hjælpe med at skabe balance og stabilitet. Efter 2 minutter kan man måle æteriske olier i blodet, og efter 20 minutter kan man faktisk konstatere, at de er inde i cellerne i kroppen. Hvis man bruger æteriske olier, lad os sige til lindring, så er det tit en fordel at bruge dem på flere forskellige måder samtidig. Lad mig give et eksempel. Hvis vi ved, at ibuprofen har vi fået ved lægen, er godt for vores krop, så tager vi jo ikke 3 mere. Hvis det ikke er nok, så går vi enten til lægen og siger, du må give mig noget andet. Jeg vil have noget stærkere. Eller så finder vi nogle andre måder at støtte vores krop. Nogen køber Voltaren. Jeg vil hellere købe Deep Blue, fordi det er ikke lavet på petroleum, det er lavet på
natur på en anden måde. Men så finder vi måske ud af at lindre vores krop med, vi går til en massage, eller vi gør forskellige ting på samme tid. På samme måde kan vi fremskynde virkningen af æteriske olier ved at bruge dem på forskellige måder samtidig. Æteriske olier, de er vældig smarte. De finder selv ind i kroppen og fordeler sig ud der, hvor de skal gøre deres arbejde. Det er ligesom sådan nogle små sådan her af soldater, hvor vi ligesom sender dem afsted til at gå ud og udføre en bestemt opgave. doTERRA har jeg valgt som mit produkt, og hvorfor har jeg det? Det har jeg rigtig meget, fordi jeg er vild med deres princip om at forfølge, hvad der er rent. Pursue what is pure. Altså, så rent et produkt som muligt. Det giver mig en tillid i, at jeg netop kan bruge produkterne til terapeutisk brug. Og det her med, at jeg ved, at hver eneste flaske, jeg åbner, den er, der er der en kvalitet, jeg kan stole på. Jeg er også meget taknemmelig for doTERRAs forretningsetik. Det kan I se noget af hernede i det store billede. Det er vi, det gør vi, og hvorfor gør vi det? Hvis man går ind på doTERRAs hjemmeside, kan man læse langt mere om det her. Så er jeg også glad for, at de ikke bare har overladt mig som kunde til mig selv, men at de har tilbudt mig en masse uddannelsesmuligheder. Der er små kurser i nogle af de produkter, de leverer. Der er hele den der oil-specialist, som jeg fortalte om. Der er masser af e-bøger, der er podcast, der er YouTube-videoer. De gør rigtig meget for at hjælpe mig med at blive en tryg bruger af deres produkter. Der er også nogle businessmuligheder. Man kan have et team, hvor man signer nye kunder op. Det er jo et network marketing firma, og indtil det giver nogle andre muligheder for os. Og så er der også muligheder for at deltage i aktive fællesskaber omkring de her olier. Så det er sådan 5 ting, som gør, at jeg er doTERRA. doTERRA blev startet af Emily Wright, som kontaktede Dr. Hill, og så blev de en lille flok til sidst. Tilbage i 2008, hvor faktisk nogle af de her, i hvert fald Emily Wright og Dr. Hill, de var i et andet firma før, og blev enige med sig selv om, at der kunne de ikke rigtig være mere. Den standard, de ønskede, kunne det her firma ikke længere give dem. Så de gik selv i gang med at lede efter æteriske olier. Hele den her historie, der ligger bag skabelsen af doTERRA, synes jeg, den har fascineret mig fra dag 1. Forretningsprincipperne nævnte jeg før, altså noget med forsvarlig produktion, noget med opmærksomhed i alle led, noget med at behandle sine arbejdere ordentligt, så de skaber, det de snakker om, det er, at de skaber velvære på begge sider af flasken, både til os forbrugere, men også til dem, der hjælper os med at få de her fantastiske olier. De arbejder med det her co-impact sourcing principper, hvor de giver nogle fair arbejdsbetingelser, de uddanner de der bønder, som arbejder med hver enkelt plante, de styrker lokalmiljøet, for eksempel med uddannelse, eller med, hvis der ikke er nok, hvis der mangler vandanlæg, hvis infrastrukturen ikke er i orden, så er de simpelthen med ude og øge velværen også på den anden side af flasken. Det synes jeg jo er meget smukt arbejde. Og så er der hele det her Healing Hands Foundation, som er ren velgørenhed, men der er nogle produkter, vi kan købe, som går udelukkende den vej, men der er også nogle andre midler, der bliver sendt i den retning. Co-impact sourcing kan du læse lidt om her, hvis du gerne vil lidt dybere ned i det. Jeg har simpelthen lige prøvet at samle nogle af de vigtigste ting. Altså trivsel for landmænd, distillatører, lokalsamfund, gode vækstbetingelser for planterne. Healing Hands, jeg snakkede om, at man kunne købe nogle produkter. Der er den her skønne rosenolie, som er en håndlotion, som virkelig er
mere end fantastisk. Den dufter bare himmelsk, og den er så god for vores hænder. Så er der også en roller, som hedder Hope. Og når doTERRA sælger de her ting, så går pengene til at støtte Healing Hands projekterne, arbejder for sex trafficking ofrene. Der blev lagt rigtig mange midler til sygeplejersker og sundhedsindustrien under coronaen, sådan at de kunne få værnemidler og alle de her ting, som i hvert fald ifølge min opfattelse, der var brug for. De bygger skoler. Prøv at se, de har glade børn. De har fået en skole. Selvfølgelig er man glad for det. De hjælper lokalt med mikrokreditlån. I det hele taget er der masser af ting. Og faktisk kan vi også være med, hvis vi vil det, udover at købe de her produkter. Men hvis vi vælger at gå ind i noget velgørende arbejde og få lagt et fornuftigt budget og et projekt, så kan man faktisk søge om midler hos doTERRA til at arbejde videre, og de donerer ofte. Her er en lille smule mere om rosen. Hvis I kigger på mit billede deroppe, så tager det over 10.000 blomster for blot at lave 5 ml et ren æterisk olie fra rosen. Det giver måske lidt et billede af, hvorfor den er så forfærdelig dyr. Det er Rosa damascenus, som bliver høstet i Bulgarien, som doTERRA bruger i deres æteriske olie. Jeg er rigtig glad for den creme der. Den er virkelig skøn. Og så lige slut noget med at købe doTERRAs æteriske olier. Man kan være kunde på 2 forskellige måder. Man kan være det, der hedder engroskunde, og man kan være uafhængig produktkonsulent. Og der vil være forskellige veje at gå, og der er forskellige fordele at opnå. Og alt det her, send mig en mail, hvis du er interesseret i at få nogle flere detaljer, eller hvis du bare gerne vil bestille. Du kan også gå ind på min hjemmeside, hvis du er klar til at sende en ordre. Og mit ID, det har jeg skrevet her, sådan at du ved, hvis det er mig, du vil arbejde videre med herfra. Jeg er teamleder for mit lille team, der hedder Sharing is Caring, og vi har masser af plads til at vokse. Så det var lidt om basisviden om æteriske olier. Vil du vide mere, så er der e-bøger, der er podcast, der er de her infographics, og der er en masse andet litteratur tilgængelig også, plus selvfølgelig en produktguide. Du er også velkommen til at finde mig ind på Facebook i min oliegruppe Ashantas Olieunivers. Og der vil så også komme flere videoer efter den her. De vil ikke være så lange. Den her første, den er en time, fordi jeg synes, der var så mange forskellige ting, som alligevel hørte sammen. De kommende vil vare cirka en halv times tid, og være at finde samme sted, som du har fundet den her. Tusind tak, fordi du lyttede med.